Hej. Ja, jeg leder efter en amerikansk arkeolog. Og jeg tror, du hed noget med Jones, Indiana James eller sådan noget. Og jeg kan i hvert fald huske, at du var rigtig kæk, og så havde du en kæmpe pisk. Vi mødte hinanden i Nyhavn, og jeg var bare mutanthårdstiv, og så tog vi til en mega fed fest, hvor at der på et tidspunkt er en, der åbner pagtens ark, og det får så en af mine kollegers ansigter til at smelte. Og der blev stemningen rigtig dårlig, så der døde festen lidt, og så tog vi så over på Andis. Men der var der bare rigtig mange shots, som vi hamrede i, og på et tidspunkt så tog vi også nogle shots fra den hellige gral, som så også gjorde, at en af mine kollegers ansigter smeltede. Og så døde festen lidt igen der. Så tog vi så på Hong Kong Bar. Jeg ved godt jo, at det her er et totalt long shot. Men hvis du er derude, så vil det være rigtig dejligt, hvis du mailede mig på nazist26@visitdenmark.df. Fordi jeg har en hat jo.